Sikkert nogle atletik, der har været over. Det var ikke sådan, at det er klar igen. Nej. Min eneste 2-3 gange. Det ved hvad med et godt indlæg i hvert fald. Man skal score, når man får den uddannet. Det så lidt for nemt ud, det der gjorde det ikke? Og det er alt er nemt for boys. Fuck off! Det der. Han har sejt indtil nu. Høj igen! Høj igen! Ja, vi har aldrig Vestfælden. Den er så høj gæster. Yes! Det er ikke. Det er ikke. Hvorfor det? Ole Bakker, der slår lige af. Kommer vi hånd sammen. Men jeg synes, i starten, der synes jeg faktisk, du var okay med. For fuck's sake! Kæmpe udsvagt der. Det er Rune, siger han. Det står her siden af den tale. Han har sagt. Der har han ikke sådan, der har ikke skidt andre. Nej, hvor er det skidt det der. Nej, det gør vi så ikke. Det er godt det der, så hugger man. Ui, så. Vinder, mand! Men du smider ting. Jeg ligger der bare dernede, så jeg er fri for at sidde og træde på det. Ej, kæft, det er tæt, det straf. Han skulle have spillet for os. Den sidder altså helt derude, den gør. Den sidder altså helt ude ved stolpen. Sådan her. Kom så med dig! Kom så med dig, Libo! Okay! Der er en forskel. Det er godt lavet for tegn, det der, mand. Ja, det er det. Det er perfekt. Det er en ren takning, som jeg ser det. Typisk Patrick at lægge sig ned, når han brænder, ikke?
Ikke seriøst. Ja, han slået sig. Hvor mange gange gjorde han ikke også det sidste sæson, når han brændte? Han lagde altid ned på alle, og det var det. Altså. Så trusser og tids. Rasmus Nielsen så gjorde det rigtig godt, når han modtager bolden, skal spille den videre. De bliver ikke pæne af bag, som... Vi behøver ikke at sætte os ned på skulderen her.